Hej, mit navn er Alex Andersen. Jeg spiller Ivar the Boneless i tv-serien Vikings. Jeg er blevet ambassadør for Ungdommens Røde Kors. En sand fornøjelse. Og det, der sker i dag, det er ret stort. Inde på laurits.com, der har vi startet den her aktion. Og jeg har blandt andet sendt det her billede ind, som jeg har taget på set over i Irland, og jeg har arbejdet på Vikings. Af en skøn statist, der hedder Chili. Og det kan man byde på. Sammen med en masse andre fantastiske ting, som er inde på laurits.com. Og hvad de nu angår til de her ting, de rører direkte til Ungdommens Røde Kors. Så kom afsted og byd på det her, og smæk en masse afsted af penge til det her. Fordi det går til en rigtig, rigtig god forening.